Der. Eftermærksikker, er I med? Med. Ja, kommer. Jeg ser en, der er inde med diamant. Så er vi tilbage igen her på det lille hold, og det er Poulsen, Beduna, Muminette og Værsingen. Vi er altså ikke lille, vi er lyserøde. Jeg vil ikke mere pink, det vil jeg sige. Ej, jeg mangler et stykke guld, og så giver vi pickaxe stykker. Det er sådan en syg intro, mand. Kommer for ny pickaxe. Ja, jeg skal væk. Åh, jeg er så tæt på at dø på den her. Men ja, det kunne være, vi skulle ovenpå og så løbe lidt, sådan, så vi kommer lidt væk fra borderen, og så kan vi gå ned og mine efter diamonds. Spider. Pakker du basen sammen, Bidutti? Ja. Det begynder virkelig farligt at være hernede. Jeg har pickaxe til dig, Mumi. Jamen, der kom lige en spider, der troede, den var vild noget. Om vi skal have string. Vi skal have burbil, jo. Jamen, jeg fik chicka ligga, chicka ligga, ciao, ciao, ciao. Jeg kom op. Okay, vi går op ad Værsingers trappe mod friheden. Okay, jeg fik ikke noget diamant, som jeg garanterede, men jeg fik guld. Tæt på. Ja, du kom op i et stykke. Jeg overvejer nu, hvor vi skal op, om jeg skal tage et guldæble, fordi nu har jeg to på mig. Eller... Alle har et, ikke? Hvor jeg har et. Ja, der er nogen, der har taget. Bare have det i hånden, Beduna, så hvis der sker et eller andet, så... Jeg kan ikke have det i hånden, der har mit skjold. Ej, men altså, ja, jeg har det på... Bare... Hvorfor skifter I ikke? Det gør vi også. Altså. Nej, Beduna er mumie, gør ikke. Det gør jeg. Og den er lige der. Det er sådan, det gør det. Jeg mangler et golden apple bare lige, hvad så... Jeg ved ikke, om så får du mit. Jer. Men hvor mange har du? Jeg har et tilbage nu. Vi skal bare have et hver, så. Ja, det er bare fint, at jeg lige har det på mig. Ja, jeg gider ikke skifte. Kan høre skelet. Hvad med den der pickaxe der, AP? Ja, her. Ja. Åh, du har den. Den er klar til dig, mand. Ej. Altså, det er kun lige skift, når vi lige skal over, over jo. Jeg skifter, okay, jeg skifter ikke for nogen. Edderkop her. Den gav et string. Hvor mange string har vi efterhånden? Jeg har 0. Jeg har 2. Hvorfor? Jeg har også 2, sådan. Lad os lave en bue. Så er der bue. Jeg smider her. Nej, værsinger. Nej, det er værsinger. Så er der bue. Bueansvarlig. Ansvarlig for alting. Jeg kan aldrig huske det. Giv mig fjer. Giv mig gravel. Det er ikke fjer. Nej, jeg skulle bare af med det. Du skulle ikke smide det mod os andre. Det var ikke min vilje. Ikke den gravel, slags gravel. Du har også blevet koblet ansvarlig. Har du noget flint? Sæt en workbench ned, please. Jeg prøver lige at få high ground. I byråkratiets navn, så er jeg ikke crafting table ansvarlig. Det er sygt indviklet det. Jeg håber ikke, vi møder nogen, så er vi bare døde. Hvem er ansvarlig for, hvem der skal løbe først? Hvem er angrebsansvarlig? Ja, det er faktisk det vigtigste, ikke? Der skal være en, der kalder navnet, og så er der bare alle mand på det navn. Så jeg har lige vores kampgruppe nu. En shotcaller, der bare tager... Åh, nej. GG. What? Jeg blev kvalt i en væg? Jeg lavede smiley. Det... Jeg var lige ved at gå ud over kanten. du glæder en glad smiley. Ja, virkelig tabt i livet. Så er der en mindre. Det gør jeg. Sådan. Ekstra glad. Der er kyllinger herovre til pile. Ja, det er godt, vi skal have dem. Jeg hader... Ah, okay. Det går ikke. Åh, no. Spiller for at vinde. Og Bimse, han mister liv. Ej, han får liv. Nej, han får liv. Åh, for slatan. Nå, I løber væk fra mig, Anna. Ja, jeg kommer. Vi skal bare lige kulde her. Hvor er den buansvarlige? Jeg er her. Hvad skal jeg være? Vi har fjer til dig. Nå, bare det. Hvad med det kamprop der? Vi mangler kamprop. Det er sygt vigtigt. Ja, det er ikke fjer, jeg mangler. Det er ikke fjer, jeg mangler. Nå, det er flint. Hvorfor det har jeg sgu ikke med af. Hvad er kampråbet? Det er på tide at finde ud af det. Jamen, en for alle. Nej, det skal være alle for tre. Sådan noget. Hvem er det, der er den ansvarlige? Det er dem. Vi er jo en karavane af lagmager. Det er vi bare afsted. vi skal ligesom
sæt fokus på det der med, at vi er fire, ikke? Jamen, hvem er generalen? Altså, nu skal vi lige have en i shotcalleren. Et squat. Dig, team ansvarlig angrib! Jamen, jeg synes, Værtsingen skal den og råber, fordi han har fint. Den der standard lige til jeg skal det. Nok, jeg skal nok sige til, hvem det er. Du er shotcaller, ikke? Vi angriber, ja. Og så løber vi bare alle sammen på den. Og kun på den, ikke? Ja, det er der shotcaller. Yes. Ellers må du dirigere os, hvis vi skal gøre noget andet. Ja. Okay. Okay, så du var vejs herude omkring, jeg så Remnus i sin tid. I sin tid? For 40 score siden. Altså, skal vi lave guldtæppe, og så tage de lamaer der? Hvad? Ah. Værsinger. Kan man ride værsinger, på lamaer? Værsinger. Vi skal ja, det kan man. Der skal en snor i, der skal vi ind og trække, ikke? Det går fedt at komme ridende på sådan en der. Nå, så man kan ikke styre dem? Ja, man kan sætte dem sammen til en karavane. Eller de følger efter hinanden, ligesom, ikke? Her. Buansvarlig, der er en fjer. Jeg kan jo ikke, det skal ikke bruge fjer. Jo, men altså, du har, det er automatisk dit arbejde nu. Der er flere køer. Her der er gravel herovre. Masser af gravel. Jeg kunne have taget køerne. Jeg har 14 pile, by the way. Sådan. Hvad er nogen, der har en skov, for eksempel? Hvem er buskyderen så? Det er absolut ikke mig. Det er der ham, der er buansvarlig. Det er ikke generalen. Det er generelt. Ja, sådan. Den, du rammer med buen, den vi går efter. Muligvis, ja. Nu skal kigge efter sugarcane. Er det det, vi har for? Det er vigtigt. Okay, jeg krydser altså lige den her savanne her. Vi kan tage en hest hver. Nå, nej, vi har ikke nogen sadler. Det kunne være ret fedt at ride på en hest, så kan man få mega meget. Så er der gravel. Sådan. Til en bueansvarlig. Ja. Flint, mener du vel mere? Ja. Først gravel. Jamen, jeg har gravel, og nu kommer der flint. I massevis. Kan man lave flint ud af gravel? Ja, vi skal bare blive ved med at hakke det. Åh, ja, okay. Er det ikke imponerende, jeg ikke har vist noget liv, eller noget, hvad hedder det, noget mad endnu? Jo, det er det faktisk. Jeg har spist to stykker. Har du ikke mistet mad endnu? Har du overhovedet slet ikke? Nej, jeg har ikke mistet en eneste bar. Eller noget som helst. Hvor er det, du hestene. Hvor er det, du hen? Jeg er ked af, at jeg der ser med som elsker heste. Jeg har krydset savannen for at finde... Jeg kan se to hestedræber herude. Sugarcane. Bare fordi, hvis vi bliver fundet sådan her, ikke, hvor vi er splittet op, så er vi så er vi fucked. Vi skal samles. Tal totgetoten. Ej, så sætter I mig til at sprinte, mand. Jeg har slet ikke sprintet i spillet endnu. Men jeg har fundet en flod. Åh, den er god. Skal jeg lige grave det her gravel, eller er vi... Vi er ved spawnen nu. Skal vi ikke komme videre ind til... Guys, jeg føler mig rigtig... Hvor er I henne? Oh. Jamen, jeg kommer også lige hoppende her. Nu mister jeg nok alt min mad, som jeg ikke har mistet før. Ja. Jeg synes, jeg så ind i fuld diamond armor, men så var det bare sådan luften igennem træerne. Så er det bare spøgelser. Ja. Wait up, man. Wait up. Er nogen, der skulle have sort farve? Nej. Okay. Der havde I ikke fået noget. Åh, jeg er lige ved mig. Okay. Okay, hvad det, skal vi lige, kan jeg lige få tid til at lave det her gravel? Eller? Ja, okay, fint. Skal vi bare lige have high ground? Ej, det var faktisk godt, hvad vi skulle. Ja, verden har du gang i? Jeg kigger lige, mand. Hvordan kommer du ned? Skal jeg sætte noget vand? Nej, ikke i fakkeltrækket. Jeg har fundet en village. Oh. Men jeg tror, den er taget, så det er jo lige meget. Kønne har taget æble. Ja, hvad siger du? Der er mad derovre. Jeg har stadig 30 stykker. Ja, du skal bare sende workbench også. Nå, skal vi pause her? Jeg skal lave nogle pile hurtigt. Så. Der kommer en. Der kommer en. Åh nej, hvor? Seriøst? Jeg så name tag. Okay. Vi er alle sammen herovre, ikke også? Hvorhen? Nej, vi er væk fra jer. Vi står tilbage. Mumi, jeg aner ikke, hvor du er henne. Vi aner ikke, hvor du er henne. Beduna er lige bag os. Hvad er det? Ja. Der, jeg ser dig, Mumi. Hvor så du name tag henne? Lige her fremme. Okay. Skal vi tage... Fik du bygget pilen, ikke? Det gjorde du. Ja. Vi rytter lige op efter os, og så... Jeg tager altså det der gold... Nej, det... hvad er smartest? For jeg er ikke særlig god til at kæmpe. Jeg har et, ja. Så start... Nej, jeg kan lave et mere. Okay, så laver jeg et til. Okay, det er bare ikke jeg, fordi... Så kan jeg bare ikke skifte. Der, det er blå hold. Okay, jeg skynder mig at lave et. De har sikkert... De er kun to. De skal dø. Ja. Ja, fremad. Luna. Jeg går. Nej. Er jeg klar? Jeg faldt ud. Ja, fremad. Hvilken vej skal vi? Godt, kom, følg mig. Der. Ja, efter Værsinger, er I med? Ja. Kommer. Jeg ser, der er en med diamant. Ja, han skal ned. Tag ham ud. Ham med diamant først. Det er det Kønne. Ja, Katrine, hun tager mig. Kønne. Ja, på Kønne. Gå på Kønne. Hjælp. Løb væk.
Sådan. Spis æbler, hvis I har mistet. Lad være med at løbe væk fra os. Vi kan ikke hjælpe dig, hvis du løber væk. Bliv samlet. Jamen, Katrine, hun er lige efter mig. Jeg ved godt, jamen, men du løber væk fra os. Vi kan ikke hjælpe dig, hvis du løber væk fra os. Bliv samlet. Pas på med at falde ned i det hul der. Stop, Mumi, du løber længere og længere væk. Du kan ikke... Lav nu en bue eller sådan noget. Jeg prøver at vende rundt, men jeg kan ikke vende rundt. Mumi, løb en stor bue rundt. Ja, ja, det gør jeg nu. Jeg skal bare lige... Mødes hen, hvor vi slår... Kom her. Vend om. Over et halvt HP. Mumi, hvor er han henne? Hun mister liv. Bliv ved med at løbe, Mumi. Løb hen mod, hvor vi kom fra. Ja, det gør jeg. Beduna, er du med? Kan du se nogen som helst name tag? Absolut ikke. Jeg ramte hende en gang. Sådan der. Okay, cool. Der er et golden apple her. Fedt. Sjældent har jeg haft sådan en vild hjertebanken her. Sugarcane. Sådan. Okay. Team 3, first kill, first blood. Okay, så rolig nu. Altså nogen, der har... Jeg har et ekstra æble, som jeg har samlet op for dem. Her, start med at tage det. Okay, jeg har 7 stykker guld også. Jeg laver lige de der æbler, som... jeg kan skulle til mig, hvis det er... Ja, og jeg har ekstra... Vi har ekstra alting. Vi har 6 stykker sugarcane. Er der nogen, der kan sætte det i crafting table? Sådan lige hurtigt. Ja, det kan jeg. Godt spillet, Mumi. Godt, Bunde. Fik jeg sgu lige varmen der. Hold da, okay. Der kommer et nyt hold. Derfra, hvor vi kom fra. Derfra, hvor vi kom fra, til at starte ude på savannen. Bliv sammen. Ude på savannen. De skyder bue. Tilbage sammen. Er I sammen? Ja. De er enchanted. Ej, jeg faldt ned her. Vær sikker. Kom tilbage. Har I noget gold? Tilbage. Har I noget gold? Nej. Jeg har et tilbage. Jeg har et æble. Ja. Hvor meget liv har du? Mumi og Værsinger, I skal have det æble. Vi spiser det med sammen. Der er ingen grund til at vente. Mumi, du har alt for lidt liv. Det bliver snart mørkt. Vi bør tage ned. Okay. Skal vi gå ned under jorden? Tag mit æble. Ja, nu er en skovl fremme. Kom her. Vi skal ned og have obsidian. Kom her. Vi skal ned og have obsidian. De kommer nu. De er der. Nej. Vi står nede i et hul her. Ja. Det kan vi ikke. Det er helvede. Kald et navn, og så løber vi. Er I alle sammen klar til at løbe på ham? Remnus, jeg har ramt ham en gang. Hvem løber vi på? Jeg har ikke nogen bue. Saki, eller hvem Saki, løber vi på? Saki, nej. Ja, Saki. Der er to hold. Jeg ramte anden. To hold. Ja. Er der to hold? Ja. Teamer de? What? De tager vi ryggen. Bakgear. Flyk lidt. Vær sikker, hvor er du? Okay, løb. Jeg er løbet. Ja, løb, dreng. AP, er du med? Ja. Er I alle sammen med? Ja, vi er løbet. Jeg er lige efter Mumi. Ellers så skal vi gå efter dem nu. Nej, lad os lige regroup i hvert fald, ikke? Ja, okay. Okay, sådan der. Ellers skal vi gå efter nu, hvor de er... Vi skal passe på monster. Beduna, shift. Jeg blev ramt en gang. Hvor meget liv har de? Hvilket hold var det? Anden og Saki er døde. Det var grøn, eller rød, undskyld. Og Saki er død. Alien har halvandet, ja. Damn. Okay, vi skal bare løbe ind nu. Vi er 4. Okay. De røde er 2 kun. Revenus er alene. Efter Værsinger, bare spons. Kom så. Jeg venter lige på jer. Er der nogen, der mangler helse? Men Revenus har fire aspect. Jeg mangler lige. Ja, men vi kan, hvis vi fanger mor ved vandet. Eller så skal vi ned og lave... Vi har også selv vandkender. Det er ikke muligt, men jeg tænker, er det ikke... Det er herhen, de døde. Ja. Har de noget spændende? De har enchanted ting. Enchanted bue. Tag den. Ui. Hvem tager den? Enchanted bukser. På med enchanted bukser. Jeg fik et enchanted diamond sword. Værsinger. Bue. Med power 2. Enchanted bue? Ja. Den jeg smider et bue mere her. Sharpness 2 svær har jeg fået, sådan. Okay, så de er muligvis lige i nærheden, kan I... I tror ikke, de undrer os, for der er et hul i jorden med en vandsovs over. Hvor? De bliver nødt til at stikke af. Nej, de løber over mod lige til venstre, lige foran os. Hvor? Efter. Lige her, den her vej. Der. Det er rød hold. Efter sæt. De er lige hernede. Der er en lige her. Isko, det er Isko. Kald ham. Isko. Ja, sammen. Høj, læbe. Hvor I ikke falder ned i hullet. Der er phantoms også. Isko død. Er Isko nede? Ja, Isko død. Pas nu på phantoms. Nej, alien er lige på ham. Alien er bag ham. Wow. Hold da. Åh nej. Sådan. Pas på phantoms. Okay. Ja, jeg står her. Vi skal ned under jorden nu. Nej, vi har ikke fået lootet alt det her. Der er virkelig meget guf, men der er zombie over det hele også. Jeg skal se, om jeg kan få det her guld her. Der er mega meget guld.
Ja, 52 stykker guld. Okay. Få gravet jeg lidt ned. Grav. Der er enchanted udstyr her. Fuck, mand. Der er for mange zombier. Der kommer to zombier. Jeg har fået barrikaderet mig under jorden. Der er enchanting table. Er der nogen, der kan lave nedgang? Okay, så lad os komme ned i sikkerhed. Jeg kan ikke se, hvor I er. Åh, derovre. Okay, jeg prøver at grave over til jer under jorden. Der ligger også enchanted ting herovre på den anden side. Jeg har fået enchanting table. Bare udstyr. Okay. Vi fik 52 stykker guld. Det er så pænt fedt. Det er rigtig godt. Hold da op. Men vi har ikke flere æbler. Og det er smeltet. Jamen, det er allerede smeltet og skulder, så det er bare... Der er en bog herover også. Der har vi brug for det ligegyldigt nu. Okay. Hey, har I gravet jer ned? Nej, jeg er lige under jer. AP, jeg er næsten under dig. Okay. Og jeg mistede altså min skål. Jeg ved ikke, hvad kom jeg skal gøre. Ja, AP, jeg er også lige ned under jorden her. Jeg er hvor er I henne? Ned under det her cobblestone her. Ja, mumie. Nå. Jeg har en enchanted boom mere. Jeg ved ikke, hvor der er henne. Åh, action pack, mand. Hvor mange hold var det? Ja, luk, mumie. Ja. Okay, jeg fik lige... Jeg fandt lidt svær mere. Åh, vi mangler stadig Revenas. Han har et hjerte. Yes. Fik du det? Ja, 2 sekunder. Så her, så kan du tage de her enchanted på sko. Ja, okay. Sharpness 1, det er fint nok. Øj, han var lige ved at få mig med den lavespand der. Ja, også mig. Ja, der var ondt. Jeg fik blokket det heldigvis. Ret hurtigt. Okay, lad os lige mødes. Mumie, står du i crouch? Nej. Åh, shit. Vi havde regeneration. Hvor fik vi det fra? Eller jeg havde. AB, samler du lige en breastplate op? Jeg har jeg fik en diamant breastplate, ja. Der er en iron? Nej. Fordi at jeg prøvede lige at samle en op, og den sådan forsvandt lidt i stedet for. Nå. Men det jeg fik taget lapis også i stor stil. Ja, det har jeg også lapis. Jeg fandt også 2 diamanter mere, hvis det er. Nice. Sådan. Smid dem herover, så har vi 12. Så laver vi det sidste, vi mangler. Jeg ved ikke, om vi bør hoppe i seng, om det hjælper, eller om man skal sove helt på de der phantoms der. Man skal sove helt. Vi har åbent her. Mm. Bare for at kigge ud. Kan vi få en chanting table ned, eller hvad? Ja. Gør I lige lidt mere plads? Jeg slår med en bøf. Lækkert. Det er det hygiejne, der vil noget. Fedt. Ui, det er intens, det her. Ja, det var det. Mangler noget udstyr, eller hvor skraldespanden hen? Jeg har et okay godt svær. Sharpness 2. Oi, er der nogen, der har et enchanted svær til overs? Jeg gav dem, det havde AP. Det, jeg har, er ikke bedre end diamantsvær. Guldæbler, er det noget, vi har? Nej, vi har en masse guld. Vi har æbler. Vi er nødt til at vente, til det bliver dag. Ej, det er skidt da. Hvad skal vi her med enchanted breastplate, den er en god ting? Ja, gør det. Hvad kan du få? Unbreaking 1. Der er en, der kan tage den her hat. Protection 1. Giv den til nogen af os andre, hvis det er. Ja, jeg har lige smidt den til Mumie. Det er ikke, den er okay. Den er bedre end den, du har. Ja, præcis. Hvis, med mindre du selvfølgelig har tænkt dig enchanted. Nej, var der meget gøjl, at jeg samler ikke den der... Smid den igen, AP, hvis du ikke har. Ja, her. Ej, vi må lave nogle huller, hvor vi... Og jeg kan få sharpness 1 på mit svær. Var det meningen, at I kastede diamantchestplaten? Ja, det var lige for at teste, hvad du en chance, du kan få på den. Åh, skal du have den igen? Jamen, hvis du kan enchant med en den. En anden her. Tag det her. De her bukser der. Okay. Tag dem. Nogen, der skal bruge... Nogen, der vil have en hjælp med på TechNet. Ja. Jeg mangler hjælp. Nice. Jeg kan kun få en breaking på. Hvem skal have den næste? Hvem gider tjekke den ellers? Jeg kan godt tjekke. Jeg har ikke tjekket det. Jeg kan også lige tjekke her. Blast protection. Okay, det er ikke noget. Her. Værsinger. Øjeblik. Jeg skal lige af med noget gøjl her. Ej, der var skrald, mand. Jeg samler det hele tiden op. Jeg prøver at smide det væk, i stedet for at smide det hen på hinanden. Dreng og pige. Dreng og pige. Der er ikke så langt ved, eller der er ikke... Nej, så grav et hul bag dig, og så smid det dernede. Jeg kan lave sharpness 1 diamantsvær. Hvad har I enchantet jeres diamantsvær? Sharpness 1. Jeg kan lave protection 1 på breastplaten. Ja, protection 1. Perfekt. Så giv mig lige nogle lapis. Nogen, der skal bruge det sharpness 1 diamantsvær.
Ja. Ja. En seng, for helvede. Jeg ved ikke, hvem der har lavet den ting. Så er Diamond Breastplate med en chance, sådan der. Yes. Jeg har 15 en chance tilbage. Skal jeg lave sharpen og sætte på diamant, svær? Vi har, eller jeg har... Fire aspect. Oh, oh, nice. Og huh. Jeg tager. Alright, fucking tak fordi I så med. Det går godt lige nu, men yeah. Er stadig gang i den derude. Det var en intenst. Ja, ses i næste afsnit. Ja.